أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أحمده واستعينه وأؤمن به وأتوكل عليه وأصلي وأسلم على خاتم أنبياء وأفضل السفراء حبيب الله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين اللهم كن وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا ففرمسكنتن أن تولد إمام سكنكم سن سلوات محمد وآل محمد I løbet af de sidste par nætter har vi talt om, at Imam Hussein a.s. er sirrullah, Guds hemmelighed. Og vi har talt om, at man via Imam Hussein a.s. kan nå hurtigere frem til ens mål, som inshallah er, og nå frem til Allah subhanahu wa ta'ala. Og vi har hørt beretninger, som for eksempel fra profeten sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, om innal Hussein misbahul huda wa safinatun najah. At sandelig er Imam Hussein retledningens lys og redningens skib. Og vi talte om, at hele Ahlul Bayt alayhi salam, og alle profeter, der nogensinde har eksisteret, alle sammen har været redningens skib. Men når den her beretning taler særligt om Imam Hussein, og generelt, når vi har de særlige udtryk, der bliver nævnt om Imam Hussein, for eksempel al-Shahid. Vi har for eksempel Imam Zainul Abidin, Imam Sajjad, Imam Baqir, Imam Sadiq, Imam Kadim, Imam Rida, Imam Jawad, Imam Hadi osv. osv. Hvad er det, man kalder Imam Hassan for eksempel en mujtaba? Hvorfor kalder man Imam Hussein a.s. al-shahid? Er det fordi han er den eneste, der blev shahid? Imam Ali a.s. han blev shahid. Imam Hassan blev shahid. Og alle imam Hussein a.s. efterkommer blev shahid, undtagen den 12. imam, der stadigvæk er i liv. Så det er ikke fordi, at han er den eneste, der er blevet shahid. Og det er ikke fordi, han er den eneste, der er redningsskib. Men fordi den måde, han blev shahid, den måde, han blev martyr på, og den måde, han viste, hvordan man skal kæmpe imod uretfærdigheden, var den tydeligste. Den måde, som selv dem, der ikke kan forstå det, kan se det. Det er umuligt, at man læser om Imam Hussein a.s. og stadigvæk er i tvivl om, hvem der var ret og hvem der havde uret. Og vi nævnte, at grunden til, at Gud har lagt den her vej via Imam Hussein, hvad er det Imam Hussein, han har gjort, der er så særligt? Hvilke stadie havde han opnået, siden at han fik lov til at opnå den tawfiq, at alt det her skulle foregå igennem Imam Hussein a.s.? Det er klart, at Gud ikke gør det hos en tilfældig person. Vælger en tilfældig person blandt publikum og siger, fra nu af så kan alle mennesker opnå nærhed til mig via dig. Det er ikke tilfældigt. Og når vi taler om masumin ufejlbarlige, så skal man huske på, at det ikke er nogen, der er skabt ufejlbarligt. Vi talte kort om det. At engle er skabt ufejlbarlige på den måde, de kun følger deres intellekt. Det vil sige, teoretisk set, kan de godt vælge det forkerte, men fordi de kun følger deres intellekt, så har de ikke nogen årsag til, at man skal vælge det forkerte. Hvad gør, at man vælger det forkerte? At man har nogle lyster, der trækker i den anden retning. Og så længe der ikke er nogen lyster, så er der ikke nogen tvivl om, at man altid gør det, der er det rigtige. Omvendt med dyr, de har kun lyster. Så Gud kan ikke straffe dem, fordi de gør, hvad deres lyster siger til dem. Fordi der er ikke noget andet. Der er kun lyster, og det er det eneste, der er. Men mennesket har både intellekten, kan vide, hvad det rigtige er, og har lyster, der trækker dem i en anden retning nogle gange. Så det menneskets opgave er at følge sit intellekt og sætte sine lyster til siden. Og det er det, præcis det samme, som profeterne har gjort alle sammen, og det er derfor, de er nået til de her stadier. Og så kan man stille sig selv det her spørgsmål. Hvordan kan det så være, at Isa, alaihi salam, profeten Jesus opnåede de her stadier, selv da han var et spædbarn.
Fordi Gud har testet folk før, og Gud ved, hvordan de vil reagere, når de kommer i den her verden. Og ved, at den her person godt kan klare det her ansvar, og derfor gav han ham profetskabet, lige fra han var et spædbarn. Og det samme gælder for de imamer, vi kender, som der blev imam, da de var meget unge. Gud kendte dem, vidste, at de her personer kommer til at være på den måde, som de kommer til at være på. Og derfor gav han dem den titel, eller den egenskab af at være imam, eller profet, afhængigt af, hvilken person der er, vi taler om. Men vi nævnte, at det, som der var særligt for Imam Hussein, det han gjorde for at opnå det her stadie, det var, at han opnåede obodiyya, det vil sige, at han var Guds slave. På dansk er der ikke et egentligt ord, der udtrykker det samme, som det her obodiyya gør. Man kan godt kalde det for slaveri, men det giver en anden og negativ klang i forhold til ordet obodiyya. Så fordi at der kan persisk eller arabisk, så håber jeg, at I forstår, hvad jeg mener. Fordi at der ikke kan, så håber jeg, at forklaringen, inshallah, er nok til, at I kan forstå, hvad det er, vi taler om. Og være Guds slave. Og hvordan er man Guds slave? Vi har talt lidt om det, men til at starte med, vil jeg inshallah forklare en beretning fra Imam Sadiq alaihi salam, der handler om obodiyya. Der skete det, at der var en person, der var op i 90'erne, en gammel person, der det meste af sit liv, eller hele sit liv, havde studeret islamisk videnskab. Og på et tidspunkt så hørte han, at Imam Sadiq alaihi salam kom tilbage til Medina. Og han tænkte, at det her det er en god mulighed for, at jeg kan få viden fra sådan en stor lært som Imam Sadiq. Han så ham ikke som værende imam, eller som værende ufejlbarlig, han så ham som værende en stor lært. Så derfor bankede han på Imam Sadiq alaihi salams dør, eller han kom til Imam Sadiq alaihi salam og sagde, jeg vil også gerne få viden fra dig. Og så sagde Imam Sadiq alaihi salam til ham, jeg er en travl mand. Jeg har forskellige ting, jeg skal nå. Jeg har ikke tid til det her. Og den her person blev rigtig, rigtig ked af det. Han ville virkelig gerne søge viden, og så siger Imam Sadiq alaihi salam til ham, at han ikke har tid til ham. Og her så kan man allerede lære en lektie fra den her person. Normalt så plejer vi at tage vores beretninger fra profeten, fra imamerne, fra de ufejlbarlige, fordi det er de bedste eksempler. Men selv den her almindelige person kan man tage et rigtig godt eksempel fra. Hvis det var os, så havde vi sagt, hvem gider at tale med Imam Sadiq, han har ikke engang tid til mig. Sagde personen det? Det gjorde han ikke. Han sagde 100%. Hvis Imam Sadiq alaihi salam så, at jeg var værdig til at undervise, så havde han ikke sagt sådan her. Så når han siger, at han ikke har tid, så er det fordi, jeg ikke er værdig. Og derfor gik han hjem og blev derhjemme og var så ked af det, at han ikke havde opnået den her værdighed til, at Imam Sadiq alaihi salam ville undervise ham. At den bliver berettet, at han ikke gik ud fra sit hus, undtagen til de obligatoriske bønner. Efter nogle dage, så fik han nok af det. Han kunne ikke klare det mere. Den her sorg, den samlede sig sammen og samlede sig sammen, indtil han ikke kunne klare det mere. Så han tog til profetens grav, sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Hvis I skal sende en salawat, så send en ordentlig salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad wa ala Muhammad. Med det antal, ja, mashallah, så tror jeg godt, at den kan være lidt bedre. Så tog han til profetens grav, lavede ziyara, bedt to rakka og bedt Allah subhanahu wa ta'ala om, at Imam Sadiq alaihi salams hjerte skulle åbne sig til ham. Synes at Imam Sadiq ville undervise ham. Efter det tog han hjem til Imam Sadiq, eller over til hans hus og banker på døren. Imam Sadiq alaihi salams tjener kom ud, spurgte, hvad er det, du gerne vil? Sagde, jeg vil gerne møde Imam Sadiq. Så fik han lov til at gå ind, satte sig foran Imam Sadiq, og så er der selvfølgelig nogle høflighedsudvekslinger, så ved dem springer over, og så siger han, jeg vil gerne søge viden hos dig. Og så siger Imam Sadiq alaihi salam, at viden ikke er noget, man bare kan få. Viden er et lys, som Gud putter i de hjerter, som han ser værende værdige til det. Det vil sige, når jeg for eksempel læser en hel masse bøger, så får jeg ikke viden, jeg får information. Et tilør. Fordi at der kan persisk og arabisk, så kan I se forskellen på de her to ord. Et tilør, det er information. Ilm, viden.
Og bare fordi man har læst tusindvis af bøger, så betyder det ikke, at man har viden. Det betyder bare, at ens informationer er gode. Man har masser af informationer. Men har man viden? Ikke nødvendigvis. Og omvendt, det kan være, der er en person, der aldrig nogensinde i sit liv har lært at læse og skrive, men personen har rigtig meget viden. Viden er noget, som Gud putter i en persons hjerte. En del af det er selvfølgelig, at man skal studere. Hvis man bare sætter sig ned med armen over kors, så får man ikke særlig meget viden. Men det er ikke nok at sidde og læse bøger. Og det er det, som Imam Sadiq alaihi salam vil sige til den her person. Den her person så Imam Sadiq som en lært. Det er det eneste, han vil få ud af det. Han får noget viden, og så går han videre. Så derfor sagde Imam Sadiq alaihi salam til ham, at viden er ikke bare noget, du får ved at høre på den ene eller den anden underviser, eller ved at læse nogle bøger. Viden er noget, som Gud putter i dit hjerte. Hvordan putter Gud det i dit hjerte? Det er det, som vi inshallah vil prøve at forklare nu. Imam Sadiq alaihi salam, han siger, for at Gud skal putte det her i dit hjerte, så skal du have haqiqatul ubudiyya. Og hvis der er nogen, der kan genkende det her udtryk, oprigtig, at man er oprigtigt af Guds slave, præcis det, som vi har talt om i forhold til de seneste aftener. Så hvis I kan se det, det vi har talt om de seneste aftener, den her beretning handler om det samme emne. Og her vil Imam Sadiq alaihi salam gerne forklare, hvad ubudiyya betyder. Fordi personen han spørger, fint nok, hvis jeg skal få ubudiyya, hvis jeg virkelig skal være Guds slave, for at Gud putter det her lys i mit hjerte, hvad skal jeg så gøre for at opnå det? Og så siger Imam Sadiq alaihi salam tre ting. Det første han siger er, an la yara al-abd li nafsihi fi ma khawallahu Allah milkan. At Guds slave ikke ser sig selv som værende ejer af noget. Alt det, som Gud har givet mig, det ser ikke som værende mit. لأن العبيد لا يكون لهم الملك يرون المال مال الله يضعونه حيث أمرهم الله به. Fordi Guds slave ikke ser noget af det, som de har, som værende deres eget. De ser det som noget, Gud har sat i deres besid, i deres hænder lige nu. Det er deres besiddelse. Og de skal bruge det på den måde, som Gud har sagt, de skal bruge det. Præcis ligesom en slave. Prøv at forestille jer, at der er en tjener i et hus, et kæmpe palads for eksempel. Eller hvis vi tager her fra vores eget lille Danmark, for eksempel hjemme hos dronningen, så siger hun til en af hendes tjenere, kan du ikke lige køre bilen derover og hente mit barnebarn? Og så tager tjeneren bilen, og så kører han derhen, hvor han selv har lyst, fordi nu har han fået den her bil. Er der nogen, der vil acceptere det? Det er ikke den her tjener, der ejer bilen. Det er kongehuset, der ejer bilen. Dronningen har sagt, gå og hent mit barnebarn, det er det eneste, person skal gøre. Hvis personen går en sidegade forkert, så har personen gået over den ret, de har til at bruge den her bil. Og det her, det er bare en normal tjener. En slave har ingen ret, ingen ejendom. En slave kan ikke eje noget. Så når vi er Guds slaver, så skal vi se det på den her måde, at vi ikke ejer noget. Alt, hvad vi har, noget, som Gud har givet os. Og det gælder ikke kun de materielle ting, som for eksempel tøj, penge osv. Selvom det her, det er starten af det. Så længe man ikke engang kan se det her, så har man virkelig problemer. Men selv hvis man kan begynde at se det, selv de spirituelle ting, alhamdulillah, jeg har fundet vejen. Jeg ved, at Gud eksisterer. Det her, det er en tawfiq i sig selv. Noget, som Gud har givet mig. Det er, at jeg kender til profeterne, kender den rigtige vej inden for islam for eksempel, kender til dommedagen, ved hvilke handlinger, der er gode, hvilke handlinger, der er dårlige, jo mere islamisk viden man får. Alt det her noget, som Gud giver en. Og det her, hvor den person, der virkelig forstår det her, aldrig nogensinde vil kunne være mutakabbir, hovmodig. Hvorfor? Fordi de ved, det ikke er deres eget. Uanset om det er den person, der ved allermest i hele verden, så vil de aldrig nogensinde blive mutakabbir, hovmodig. Hvorfor? Fordi de ved ikke, det ikke er deres. Gud har givet mig det i dag, og det kan være, at han tager det fra mig igen i morgen. Og for dem så gør det ingen forskel, om de har det eller ikke har det. Fordi de ved, de gør det, som der er deres pligt. Det er det første punkt. Det næste punkt er, وَلَا يُدَبِّرُ الْعَبْدُ لِنَفْسِهِ تَطْبِيرًا. At en slave ikke planlægger for sig selv. Og det her, det kræver måske lidt forklaring for, at det ikke skal blive misforstået. Præcis ligesom eksemplet før, så kan en tjener ikke planlægge sin egen tid. Så længe man er på arbejde, så har man nogle bestemte ting, man skal gøre. Og endnu mere for en slave. En slave, 24 timer i døgnet, er det i ejerens hænder.
i ejerens position. Det vil sige, at hvis ejeren siger, at de skal gøre noget, så skal de gøre det. De kan ikke sige nej, fordi det er ejeren, der bestemmer over slaven. Menes det så, at man slet ikke skal planlægge noget som helst? Nej, det er ikke det, der menes. Det, der menes, er, at man skal bruge sin tid på den måde, som Gud gerne vil have, at man bruger sin tid. Og det her kommer vi, inshallah, lidt ind på lidt senere. Det tredje punkt er, وَجُمْلَةُ اشْتِغَالِهِ فِي مَا أَمَرَهُ اللَّهُ تَعَالَى بِهِ وَنَهَاهُ عَنْهُ. Hele deres tid bruger de på det, som Gud har påbudt dem at gøre, det der wajib, obligatorisk, og det, som Gud har forbudt dem at udføre, det vil sige, det der haram, det som der er forbudt at udføre. Hele deres dag går med det her, wajib, haram, wajib, haram, wajib, haram. Og så kan det være, at nogen af jer stiller jer selv det spørgsmål. Hvor mange wajib og haram er det, så man kan gøre det her hele døgnet rundt? Og det her, hvor vi går tilbage til det, vi nævnte den anden aften, wajib og haram er ikke kun bønden, fasten, at man ikke må drikke alkohol, man ikke må spise svinekød. Det er nogle af de mest tydelige ting. Lad os sige, en person sover 8 timer om dagen. Og de beder en halv time om dagen. Så er der stadigvæk en rigtig stor del af dagen tilbage, hvor man hverken beder eller sover. Hvad laver man i den her tid? Selv hvis man for eksempel siger, at personen faster hele dagen. Fint nok, men faste er ikke en handling. Det er præcis det modsatte. Faste er mangel på handling. Du spiser ikke. Du drikker ikke. Så den her person laver nogle forskellige handlinger. Hvad laver de? De går for eksempel i skole. De går på arbejde. De laver forskellige ting. Hvis vi kigger på den her persons liv, så ser vi, at det meste af dagen bliver brugt sammen med andre mennesker. Og når man er sammen med andre mennesker, så sker det, at man taler med hinanden. Man har kontakt med hinanden. Man indikerer ting til hinanden. Kommunikerer med hinanden. Og så videre og så videre. Relationer mellem mennesker. Så i virkeligheden tager det meste af vores dag, det der tager det meste af vores dag, det er den her relation mellem mennesker. Og det her, hvor man kan komme til at lave rigtig mange fejl, eller komme til at klare det rigtig, rigtig godt. Hvorfor? Fordi man enten ved, hvordan man skal have sine relationer med folk, eller fordi man ikke ved det. Efterfølgende så forklarer Imam Sadiq alaihi salam, hvad der sker, hvis man overholder de her tre forskellige ting. Imam Sadiq siger, فَإِذَا لَمْ يَرَى الْعَبْدْ لِنَفْسِهِ فِي مَا خَوَّلَهُ اللَّهُ تَعَالَى مِلْكًا هَانَ عَلَيْهِ الْإِنْفَاقِ فِي مَا أَمَرَهُ اللَّهُ تَعَالَى أَنْ يُنْفِقَ فِيهِ. Det vil sige, hvis en slave ikke ser tingene som værende hans eget, så er det rigtig nemt at give, når de skal give. For eksempel zakat, khums, sadaqa. Nemt. Hvorfor? Fordi det er ikke deres. Prøv at forestille jer, hvis I sad i en bank. Jeg kan huske på et tidspunkt, da jeg gik i 8. klasse, så var jeg praktik i en bank i en uge, og jeg tror, jeg talte omkring 8 millioner kroner. Så prøv at forestille jer, hvor mange penge der kommer, og det her, det er kun en praktikant, der er der i en uge. De giver mig alligevel ikke så mange penge. Prøv at forestille jer en person, der sidder bag i kassen, hvor mange millioner kroner, der går igennem hænderne hver eneste dag. Prøv at forestille jer, at de siger til den person, som der sidder bag i kassen, giv lige 2 millioner i sadaqa. Vil det være svært for personen? Nej, fordi det er ikke deres penge. De mister ikke noget. De tager, de giver, der er ikke nogen forskel for dem. En person, der virkelig har opnået den her forståelse, er præcis på den her måde. Skal jeg give 1000 kroner? Fint. Får jeg 1000 kroner? Fint. Der er ikke nogen forskel for dem, fordi de ved, alt er i Guds hænder. Når de skal give, så giver de. Når de får, så får de. Der er ikke nogen forskel for dem, fordi de ved, i sidste ende er det ikke deres. Og det næste punkt. فَإِذَا فَوَّضَ الْعَبْدُ تَتْبِيرًا نَفْسِهِ عَلَى مُدَبِّرِ هَانَ عَلَيْهِ مَسَائِبُ الدُّنْيَا. Hvis man overlader sin planlægning til Gud, så bliver alle besværligheder i livet nemt. Hvorfor? Fordi de fleste ting, som vi synes er besværlige, det er fordi vi i virkeligheden ikke kan acceptere, at vi ikke bestemmer alting. Prøv at lægge mærke til det. Prøv at tænke over nogle ting, som der frustrerer en person, eller gør en person ked af det. Fordi man gerne vil opnå noget, som der ikke lykkes. Man vil gerne gøre noget, som man ikke kunne gøre. Der er altid en form for begrænsning. Noget, som der skulle ske. Ens hoved sagde, det er sådan her, det burde være, og det kunne ikke være sådan her.
Og derfor bliver man ulykkelig. Ting, man havde forventet, for eksempel. Jeg forventer, at den her person skal respektere mig på den her bestemte måde. Det gjorde de ikke, derfor bliver jeg ked af det. Prøv at forestille jer, at I ikke havde forventet noget som helst. Vil man så blive ked af det? Det vil man ikke, fordi man har ikke forventet noget. Så hvis man sætter sin lid til Gud, og stoler på Gud, og lægger sin planlægning hos Gud, så bliver man ikke ked af det, når der sker noget. De værste ting kan ske. Prøv at forestille jer en person, som der for eksempel falder og brækker benet. Så kan man enten blive ked af det. Hvorfor? Fordi man har mistet muligheden for at gå normalt, eller løbe, eller hvad man nu plejer at gøre. Det er en negativ ting, og derfor bliver man ked af det. Eller man kan sætte det hos Gud og tænke, umiddelbart ud fra det, jeg kan se, så er det en negativ ting. Fordi normalt har mennesker to ben, og de burde kunne gå normalt. Nu har jeg kun et ben, der kan gå normalt, og et ben, der ikke har det så godt. Men jeg ved, at Gud ved alt, og Gud ikke gør noget tilfældigt. Så det kan være, og nu siger jeg det bare på den mildeste måde, sådan så alle sammen, inshallah, kan være med. Det kan være, lad os forestille os, det kan være, at der er en grund til det. Det kan være, at jeg brækkede mit ben, så jeg ikke kunne tage til det program, som jeg egentlig havde tænkt mig at tage hen, hvor der for eksempel ville blive syndet. Så i virkeligheden har Allah hjulpet mig fra at lade være med at synde. Eller 10.000 andre forskellige ting, som der kunne have sket. Eller Gud via det, at jeg brækkede mit ben, tilgiver mine synder. Det er det mindste. Og det her, der har vi beretninger om. Vi har det fra vores lærte, at hvis der gik 40 dage, uden at der skete den mindste dårlige ting med dem, så blev de bange. De blev urolige. De kunne ikke klare det. Vores awliya Allah, dem der virkelig var tæt på Gud, hvis der gik 40 dage, uden at ske en eneste negativ ting i deres liv, så ville de virkelig blive urolige. Hvorfor? Fordi vi har beretninger, der siger, at hvis der går 40 dage, og der ikke sker en ulykke, så betyder det, at Gud gerne vil straffe den her person rigtig slemt. Og vi har det for koranvers, vi har det for beretninger. Nogle mennesker bliver straffet delvis i den her verden, delvis i den næste verden. Nogle mennesker bliver straffet i den her verden, så de ikke bliver straffet i den næste verden. Men dem, som der klarer det rigtig dårligt, de bliver ikke straffet i den her verden. Slet ikke. Og der har vi koranvers, der siger, de får alt, hvad de vil. Alt, hvad de gerne vil, får de, sådan så når de endelig dør, så kan de få den værste af alle straffe. De får den værste straf. Så hvis der går 40 dage, uden at der er sket noget, så bliver man bange for, at man selv er en af de her personer, som der kommer til de her stadier. Og det næste punkt er, وَذَا شَغَلَ الْعَبْدْ بِمَا أَمَرَهُ اللَّهُ تَعَالَى وَنَحَاهُ لَا يَتَفَرَّقُ مِنْهُمَا إِلَى الْمِرْآءِ وَالْمُبَاهَاتِ مَعَ النَّاسِ. Hvis en person bruger hele sin tid på det, der er wajib, og holder sig for det, der er haram, så har de ikke tid til at skulle stå og diskutere med folk. Og vi har det i Koranen, når de troende går forbi folk, som der... Jeg vil ikke bruge et dårligt ord, men folk, som der er optaget af den her verden, og diskuterer ligegyldige ting, så siger de salam. Det er det eneste. De blander sig ikke. De er fuldstændig ligeglade. Fordi de ved, de har et andet mål. De skal et andet sted hen. De har ikke tid til at stå og diskutere med folk om ligegyldige ting. Folk kan sige, hvad de gerne vil. I sidste ende, så er der ikke nogen forskel. De kan ikke gøre nogen forskel. Om de siger gode ting, om de siger dårlige ting, der er ikke nogen forskel. Og det her, det går tilbage til, det at man skal gøre sin pligt. Tag kliv. Alt det, som vi har talt om, det går tilbage til en eneste ting. At man skal gøre sin pligt. Hvis man gør sin pligt, så har man 100% ro. En troende person, der har gjort sin pligt, de har 100% ro. Hvorfor? Fordi de ved, de har gjort alt, hvad der er, de kunne gøre. Når vi ser Imam Hussein a.s., jo længere det gik i Karbala, jo flere han mistede, jo tættere på hans egen martyr, der man kom, jo roligere blev han. En hver normal person vil være omvendt. Prøv at forestille jer, I starter med 100 et eller andet personer, stille og roligt, så bliver den ene shahid, den anden shahid, ens nærmeste familie, ens egen børn, på den måde, som de blev shahid. Og jo længere tid der gik, jo roligere blev Imam Hussein a.s. Hvorfor? Fordi han vidste, at han har gjort alt det, han kunne gøre. Han lavede sin taklif. Og det, som Gud gerne vil have fra ham, er hans taklif.
Gud vil ikke have det ene eller det andet eller det tredje, kun at han laver hans pligt, og det var det, han gjorde. Efterfølgende så fortsætter Imam Sadiq alaihi salam og siger, Fadha akram Allahu al-abd bihadha thalatha hana alaihi dunya wa iblis wal khalq. La yatlubu dunya takathuran wa tafakhuran. ولا يطلب ما عند الناس عزا وعلوا ولا يدعو ايامه باطلا. Det vil sige, hvis Gud giver tawfiq til en slave, en af Guds slaver kan opnå de her tre punkter, så vil verden og iblis være, og mennesket være ligegyldigt i deres øjne. Folk kan sige, hvad de har lyst til. Der kan ske de ulykker, som der skal ske. Men man fortsætter stadigvæk med at gøre det, man vil gøre, og det, som der er ens obligatoriske ting at gøre. Hvorfor? Fordi man ved, det er det eneste, der betyder noget. Alt andet er ting, der kommer og går. Det er lige meget. Og efter det, efter man har opnået de her ting, så vil man ikke søge den her verden for at få mere af det, for at vise det til andre. Og vi har en beretning fra Imam Ali alaihi salam, der siger i forhold til fakhr, at man gerne vil vise sig selv over for andre. Hvis ens troende bror kigger på sin snørebånd og tænker, at min snørebånd er bedre end den andens, så er det fakhr. En synd. At man tror, at man er bedre end andre. Selv til den grad. Mit snørebånd er bedre end den anden persons snørebånd. Og hvor mange gange i løbet af dagen er det ikke, nogle gange bruger folk hele deres liv på det her. Deres liv handler om, at de gerne vil vise, at de er bedre end andre mennesker. Bare kig i alle de her magasiner og blade osv., der er. Den ene vil gerne vise sig selv, den anden vil gerne vise sig selv, den tredje vil gerne vise sig selv. Alt hvad det handler om, det er at vise sig selv. Og vores beretninger siger, hvis du bare tror, at dit snørbånd er bedre end den andens, så er du i gang med at lave den her synd. Hvor ydmyg islam gerne vil have, man skal være. Efterfølgende så læser Imam Sadiq alaihi salam, først så nævner han det, og så læser han en ayah. Han siger, فَهَذَا أَوَّلُ دَرَجَةُ تُقَى. Det her, det er det første stadie af taqwa. Alt det, vi har talt om lige nu, fra starten af talen indtil nu, det her, det er det første stadie af taqwa. Så fortæl mig nu, hvor mange af os er troende? Nogle gange, når jeg taler med forskellige personer, og ligesom prøver at få en fornemmelse af, hvor meget viden de har om islam, hvor meget de praktiserer islam osv., så har man tit en fornemmelse om, alhamdulillah, jeg har styr på mine ting, jeg ved, hvordan man skal bede, jeg ved, hvordan man skal faste. Jeg laver ikke de store sønder. Hvilke store sønder? Jeg har ikke dræbt nogen, alhamdulillah. Hov, løgn, er det ikke en af de store sønder? Rigtig mange af de ting, vi laver gentagende synd. For eksempel, hvis der er en person, der kigger bevidst på det modsatte køn, med en dårlig intention, det er en synd. Hvis man kigger to gange, det er en stor synd. Alhamdulillah, jeg laver ikke sønder. Kan vi stadig ikke sige det? Det her, det er det første stadie af taqwa. Alle de ting, jeg har fortalt om folk, som der kan se, hvad de andre tænker. Alle de her forskellige stadier, som der ud over det, vi tror, at det normale. Det er det kun for det første stadie af taqwa. I gamle dage plejer man at sige, at en drillabe, en person, der studerer islamiske studier, ikke er en drillabe, indtil de når det første stadie af taqwa. Prøv at forestille dig, hvor langt væk fra de stadier, vi burde være, vi er. Alt det her, vi har talt om, det, når vi hører de her ting, så tænker vi, det er noget, vi skal opnå inshallah om 80 år, eller 100 år, eller måske de næste generationer, de kan opnå det. Det her, det er det første stadie, jeg tager for. Alt det andet, det betyder bare, at vi er muslimer. Alhamdulillah, vi siger, vi er muslimer, vi beder, vi faster. Hvis vi ikke gjorde de her ting, så kunne vi knap nok kalde os for muslimer. At være troende, det er noget helt andet. At være troende, det kræver arbejde. Og efter det, så nævner Imam Sadiq alaihi salam et koranvers for at vise sin påstand, bevise sin påstand. Tilka darul akhira naja'alaha lilladina la yuriduna uluwan fil ardi wa la fasada wal aqibatu lil muttaqin. Det her, det er efterlivet. Og vi giver det til de mennesker, som der ikke ønsker højere stadier end andre i det her liv. Og de ønsker heller ikke at lave fasad. Og efterlever sandelig til dem, der har taqwa. Sende salawat over Muhammad og Ali Muhammad.
Inshallah, at Allah subhanahu wa ta'ala via de her hellige nætter giver os tawfiq til at kunne opnå de her stadier. Inshallah, min salawat over Muhammad og alle Muhammad. En af de beretninger, vi nævnte, var inna li qatl al-Hussein hararatan fi qulub al-mu'minin la tabrudu abada. At der sandelig er en, nu oversætter det bogstaveligt, at der sandelig er, på grund af Imam Hussein a.s. Drabet på Imam Hussein, så er der sandelig en varme i de troendes hjerter, som der aldrig nogensinde bliver nedkølet, hvis man skal oversætte det bogstaveligt. Og det, der menes, det er, at der bliver tændt et lys i deres hjerter, som der aldrig nogensinde vil gå ud. Den her sætning, hvis man ikke havde det sidste med arbejde aldrig, så ville den stadigvæk være fuldendt. For eksempel, inna li qatl al-Hussein hararatan fi qulub al-mu'minin la tabrud. På arabisk så giver den her sætning 100% mening. Så når profeten har tilføjet abada, så er der en særlig mening med det. Når Ahlul Bayt alaihi wasallam generelt siger noget, så er der en mening med hvert eneste ord, de siger. I en af de ziyarer, som vi læser i Rajab og Sha'ban, så nævner vi, ashhadu annaka tuhrun, tahirun, mutahhar. Jeg sværger, at du er renhed, og at du har opnået renhed, og at du har rengjort, Imam Hussein a.s. Og min tuhrin, tahirin, mutahhar. Og din forfædre var på samme måde. De var renhed, de opnåede renhed, og de var rengjorte. Og en af de ayat, som I sikkert kender, innama yuridu Allahu li yudhhiba ankum rijsa ahli al-bayt wa yutahhirakum tathira. Sana salawat wa Muhammad wa ali Muhammad. Hvor Allah subhanahu wa ta'ala i Koranen siger, at Gud ønsker sandelig, og den her, det her Koranvers i sig selv, så har det 3-4 forskellige måder, hvor det prøver at stresse den her pointe, som den kommer med. Så det er ikke bare fordi Gud siger, at Gud vil gerne rense Ahlul Bayt. Gud vil sandelig, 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 og det er det eneste Gud vil er at rense Ahlul Bayt. Det er i virkeligheden det, som det her Koranvers prøver at sige. Efterfølgende i den her ziyara, så nævner vi وَطَحُرَ بِكَ وَطَحُرَ بِكَ الْبِلَاد. Og du, hvad hedder det, du er blevet rengjort, og du via dig bliver kort sagt hele verden rengjort. Og det der er interessant, det er det, der kommer bagefter. وَطَحُرَ حَرَمُكْ. Og dit haram bliver gjort rent. Og hvis vi kan huske tilbage til de ting, vi har talt om de sidste par aftener, at Imam Hussein a.s. er wajhullah, Guds ansigt, kan man sige. Hvordan bliver en person Guds ansigt? Når man opnår de perfektioner, som Gud har, til den grad det er muligt for et menneske. Det vil sige, de højeste stadier af perfektion, der er muligt for et menneske. Og når en person opnår det her, så bliver det ligesom det samme, som det gælder for Allah subhanahu wa ta'ala. Det vil sige, at når man kommer tæt på den person, per definition, så kommer man tæt på Gud. Hvorfor? Fordi hele den her persons liv er til for Gud. Alt, hvad de gør, leder hen imod Gud. Så det er ikke fordi, at det er to forskellige ting. Det er en fortællelse af hinanden. Hvis man kommer tættere på Ahlul Bayt alaihi wasallam, så er det umuligt, at man går en anden vej end Gud. Fordi det eneste, som Ahlul Bayt leder imod, det er Gud. Så i forhold til den beretning, vi havde om, at den troendes hjerte er haramullah, Guds haram, det er den troendes hjerte, så gælder det præcis det samme i forhold til Imam Hussein. At Imam Hussein a.s., hans haram er i de troendes hjerte. Og en af de ting, som der måske kan tydeliggøre det lidt mere, er, at vi har den beretning, som vi også har nævnt en af de andre aftener, anna qatilu al-abara. Jeg tror ikke, at vi har nævnt den her beretning. Imam Hussein a.s. siger, at jeg er den dræbte af tårer. Det vil sige, at der er en relation mellem Imam Hussein a.s. martyrdom og tårer. La yadhkuruni mu'minun illa buka. At det er ikke muligt, at der er en troende, der i hukommer mig, uden at
fælde en tårer, uden at fælde tårer. Og det her, det er noget, som man kan se i sit liv. For dem, der virkelig kender Imam Hussein, mange gange så var der folk, der havde svært ved at nævne Ahlul Bayt alaihimus salams navne foran vores lærte. Foran dem, der havde noget højere stadie hos Gud. Særligt Imam Hussein. Det vil sige, at når folk skulle nævne Imam Husseins navn, så prøvede de at undgå det. Hvorfor? Fordi de vidste, hvis de først en gang siger Hussein, så begynder den her lærte uafbrudt at græde de næste 10 minutter for eksempel. Kun fordi, at man har sagt Husseins navn en gang. Eller hvis man taler om Karbala for eksempel, nævner navnet Karbala. Og for dem, der troende, så er det nok at sige, sallallahu alaihi ya abba abdillah. Det her, det er nok for en troende. Det her i sig selv gør, at der kommer den her ild i ens hjerte, og personen får den her sorg, som vi også nævnte i forhold til Adam, alaihi salam. I forhold til det her med harara, den her varme, som vi nævnte i den første beretning, så har vores lærer nævnt tre former for effekt, der er den her varme. Det ene er, at varme giver liv, præcis på samme måde, som vi kender fra solen. Der er rigtig mange planeter rundt om i universet, og en af de årsager til, at man nævner, at der ikke kan være liv, det er, at der ikke er de rette temperaturforhold. Det vil sige, at det for eksempel er for koldt. Hvorfor er det, at der ikke kan være liv tættere på vores sol end jorden? Fordi det er for varmt. Hvorfor kan det ikke være længere væk? Fordi det er for koldt. Så der skal være en vis varme for, at der kan være liv. Og det her liv er det, som vi har talt om i forhold til, med, hvordan Imam Hussein a.s. genoplever ens hjerte. Og rigtig mange af vores lærte, de plejer at anbefale folk, at hvis man har et problem, så skal man lave matchless for Imam Hussein a.s. Han forsamling, nævn Ahlul Bayt a.s. ulykker, og via dem græde, og via det, så vil ens dua, inshallah, blive besvaret. Eller det mindste er, at man selv læser ziyarat for Imam Hussein a.s. Og hvis I lægger mærke til det, til stort set alle islamiske højtider, hvis ikke alle, så er der altid ziyarat Abu Abdillah. Stort set alle forskellige højtider. Yawm al-Qadir, Yawm al-Arafah, alle de her forskellige højtider, så er der altid ziyarat Abu Abdillah. Laylatul Qadr. Laylatul Qadr, hvor vi tænker, at det her, det handler om mig og Gud, og Gud skal tilgive mine synder. Ziyarat Abu Abdillah. Hvorfor? Fordi at man via Imam Hussein a.s. kan opnå det her. Fordi Imam Hussein a.s. historie er så tydelig, at man via den her historie kan opnå forståelsen af, hvad der er det rigtige og hvad der er det forkerte. Den anden forklaring, som vores lærte kommer med i forhold til det her med varme, er, at varme giver bevægelse. Og kort sagt så, jo mere varme der er, jo mere bevægelse. Præcis som vi nævnte i forhold til det her med at have et knust hjerte. Jo mere knust en persons hjerte er, for Imam Hussein a.s., jo hurtigere bevæger personen sig. Og hvad er det, der er særligt ved et knust hjerte? Og hvorfor får det personen til at bevæge sig? Fordi på det her tidspunkt, så har man kastet al hubbud dunya ud af sit hjerte. Al kærlighed til den her verden. Det kan være indtil for 2 minutter siden, så tænkte den her person på at lave synder. Eller de lavede måske synder. Men lige nu, når deres hjerte er knust, så kan de ikke lave synder. Det kan godt være, at de går tilbage til det bagefter, fordi de glemmer det her og går videre i deres liv, og der er waswas, og der er folk, der siger forskellige ting, og man kommer ud af sin koncentration. Men det mindste, det er, at lige præcis i det her øjeblik, så er det umuligt for den her person at lave synd. Og det er præcis den samme måde, som Ahlul Bayt alaihimus salam var fejlfri. Jeg tror, jeg har nævnt det her før, men fordi jeg ikke hørte det, så gentager det. Og inshallah, dem, der har hørt det, kan overkomme og høre det en gang til. Imam Rida a.s. kom gående på et tidspunkt sammen med nogle af hans ashab. Og en af dem spurgte, kan I ikke lave synder, Ahlul Bayt? Er det sådan, at I ikke kan lave synder? Så siger Imam Rida a.s. til ham, prøv at kigge ved den her slagter. Og prøv at forestille jer i gamle dage, en butik, der er udenfor, hvor et kød, det for eksempel er kastet på jorden, og der ligger blod og alle mulige beskidte ting. Og så peger Imam Rida a.s. på noget af det her kødaffald, der er. Og siger, vil du nogensinde spise det her? Så siger han, nej. Så siger Imam Rida a.s., sådan er synder for os. Fordi de kan se virkeligheden af det.
Hvordan kan de se virkeligheden er det, fordi de har opnået de her stadier af nærhed til Gud, så de kan se virkeligheden? Nu talte vi om engle før. Deres intellekt er fuldstændigt, og de gør altid det rigtige. Hvorfor? Fordi deres intellekt er klart og tydeligt. Der er ikke noget, der forhindrer dem i at gøre det, som deres intellekt påbyder dem at gøre. Men hvad er det, vores problem er? Vores problem er, at der hele tiden kommer det ene gardin foran det andet, foran det tredje, og til sidst kan vi ikke se, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert. Og prøv at lægge mærke til det i jeres eget liv. Hvor mange gange man gør en bestemt handling, siger noget bestemt, efter et stykke tid, så fortryder man det. På det tidspunkt synes man, at man gjorde noget rigtig godt. Og nogle gange ved man da også godt allerede på det her tidspunkt, at det er forkert, men alligevel gør man det. Men nogle gange så tror man, at man gør noget godt. Efter et stykke tid finder man ud af, at man ikke har gjort det rigtigt. Hvorfor? Fordi vi ikke kan se tingene klart nok. Så det kræver, at man sætter sig ned og tænker sig om, og det kræver også tid for, at man kan opnå det her. Præcis som en person ikke kan blive maratonløber fra den ene dag til den anden. Det kan godt være, at man gerne vil, men kroppen kan ikke klare det. Det kræver tid, det kræver træning, at man stille og roligt opbygger evnen til at kunne løbe et maraton. Og det er præcis det samme med det her. Det kræver tid til at udvikle sig selv, til at man kan opnå det, at man kan se rationelt, se tingene rationelt og bruge sit intellekt. Præcis som Ahlul Bayt alayhi salam gjorde det. I en af de beretninger, vi har fra Imam Hussein alayhi salam, så siger han, innama kharajtu li talab al-islah fi ummati jaddi. At jeg gik sandelig kun ud og det er ikke et oprør, men ligesom at lave den her bevægelse, fordi jeg gerne vil forbedre min bedstefars om hans nation. Det var nået til et stadie, hvor jeg blev nødt til at gøre det her. Og det, som der er interessant, når man kigger på, hvilket stadie profetens nation var nået til, det er, at man, nu prøver jeg ligesom at forklare det helt fra starten, inshallah, så dem, som der ikke så godt kender til historien, også kan være med. Efter profetens død, så var der nogen, der mens profetens lige var i gang med at blive rituelt afvasket af Imam Ali a.s. af Fatima Zahra salam alayha, af Imam Hassan og Imam Hussein, så var der nogen, en lille gruppe, der satte sig ned og valgte den første kalif. Da den første kalif blev valgt, så var det ikke alle, der accepterede den første kalif. Og for at han skulle blive accepteret, var det nødvendigt, at nogle af de kendte ansigter skulle acceptere ham, så resten af befolkningen også ville acceptere ham. Og det her, hvor der skete de ting, som der skete med Zahra, salamullahi alayhi wa inshallah, fordi jeg som der ikke har hørt om det, så kan det være på et andet tidspunkt, at vi får mulighed for at forklare det lidt mere i dybden. Efterfølgende så blev kalifatet givet videre fra den første kalif til den anden kalif. Hvordan? Fordi den første kalif selv valgte sin efterfølger. Profeten han havde åbenbart ikke været smart nok til at vælge sin efterfølger. Og i virkeligheden vil det sige, at Gud ikke havde været smart nok, fordi vi har koranvers, der siger, at profeten kun gør det, som han er blevet beordret til. Det er kun åbenbaring, som han fortæller videre. Så hvis vi siger, at profeten ikke havde tænkt på, hvem der skulle være efter ham, så vil de i virkeligheden sige, at vi siger, at Gud ikke havde tænkt på, hvem der skulle være efter profeten. Men den første kalif, han kunne godt vælge sin efterfølger. Den anden kalif valgte et råd på 6-8 personer, der er på en hel masse betingelser, sådan så Imam Ali a.s., der var en af de her personer, ikke skulle blive valgt, så valgte de en af de andre, som der så blev den tredje kalif. Den her person nåede til et stadie, hvor folk blev så trætte af ham, at han blev dræbt. Og folk stormede Imam Ali a.s. hus, til den grad, at hans søn Imam Hassan a.s. skulle blive vredt af led. Og de tvang Imam Ali a.s. til at blive kalif. Han ville ikke være det, men de sagde, hvis du ikke bliver kalif, så dræber vi dig. Du skal være kalif, vi har ikke nogen andre end dig. Under Imam Ali a.s. kalifat, der varede 4-5 år, var der de tre første interne krige. Det vil sige, under den første kalifstid, så var der ikke nogen, der ville stå op for Imam Ali a.s. ret. Under den anden kalifstid var der ikke nogen, der ville stå op for hans ret. Under den tredje kalifstid var der heller ikke nogen, der ville stå op for hans ret. Men da han endelig blev kalif, så var der tre gange, hvor folk de gik imod ham. Den første gruppe var nogen, der påstod, at han havde været med til at dræbe den tidligere kalif, på trods af, at de selv implicit og eksplicit havde givet udtryk for, at de gerne ville have den tidligere kalif af vejen. Og de havde selv nogle interne problemer. Penge, de fik mindre i forhold til de første to kalifers tid. Og så videre og så videre. Ting, som der gjorde dem utilfredse med den tredje kalif.
Efterfølgende så kom der en anden krig. Moavia, der havde haft magten i Syrien under de første tre kalifersid, der gerne ville have magten over hele det islamiske imperium. Og den her krig var næsten ved at blive afsluttet, indtil nogen fra Imam Ali alaihissalams egen her hoppede på det her mediestand og sagde, at vi skal ikke dræbe andre muslimer. Efter det, så skete der det, at de selv fandt ud af, at det var en fejl. De skulle ikke have sagt det. Så de bad Gud om tilgivelse og sagde, at Imam Ali alaihissalam også skulle bede Gud om tilgivelse. I og med, at han ikke havde gjort noget forkert og var blevet tvunget til at trække sig tilbage, de sagde, hvis du ikke trækker dig tilbage, så dræber vi dig. Så i og med, at han var blevet tvunget til det, så ville han ikke bede Gud om tilgivelse. Da han sagde det, så sagde de, fint, du er blevet vantro, nu går vi i krig mod dig. Og det var den tredje krig internt mellem muslimer. Så allerede så kort tid efter profetens død, var profetens nation nået til det her stadie. Efter det, så skete der det, at Imam Hassan a.s. var kalif i cirka 4-5 måneder, hvor Moavia endnu engang prøvede at tage magt, og den her gang så havde han både mediefolk nok med et moderne udtryk, og penge under bordet nok til, at selv Imam Hassan a.s. tætteste person og hans general gik over på den modsatte side. Så de lavede en fredsaftale, hvor Moavia fik lov til at være kalif midlertidigt, på betingelse af en hel masse forskellige ting, hvor at en af de ting, som der er relevant for vores diskussion lige nu, er, at Imam Hassan a.s. ville være kalif efter Moavia død. Hvis Imam Hassan a.s. var død i mellemtiden, så skulle det være hans bror, Hussein. Efter at den her fredsaftale var indgået, så skete det, at Moavia lokkede Imam Hassan a.s. kone til at forgifte ham. Han lovede hende, at hun ville få hans søn, Yazid, prinsen, som mand, hvilket aldrig nogensinde skete, men hun nåede at dræbe hendes mand, Imam Hassan a.s. Og det her, det er ikke den eneste imam. Imam Jawad a.s. skete præcis det samme med. Hans egen kone forgiftede ham. Så når vi læser om Ahlul Bayt a.s., så er det nogle af de her ting, vi skal være opmærksom på. Hvor ensomme og alene de her personer var. Det kan godt være, at vi i dag siger, at vi der shia, og vi siger, at vi vil gøre rigtig meget for dem. Dengang var der også rigtig mange, som der sagde, at de støttede dem. Og i sidste ende, så kom to af imamernes egen kone og dræbte dem. Efterfølgende så døde Moavia, og kalifatet skulle have gået videre til Imam Hussein, hvilket det ikke gjorde, fordi Moavia gerne ville have hans egen søn Yazid skulle være kalif. Moavia havde sagt til hans søn Yazid, hvis du gerne vil beholde kalifatet og beholde din magt, så skulle du have fået accept for tre forskellige personer, hvor den ene var Hussein ibn Ali. Imam Hussein a.s. vidste, at hvis han gav troskabsløfte til Yazid, så ville islam være færdig. Det kan godt være, at navnet ville blive, men det virkelige islam ville være færdigt. Det her, det var op til pilgrimsrejsen, og på det her tidspunkt var der folk, der var på vej ind mod Mekka. Imam Hussein a.s. var allerede i Mekka på det her tidspunkt, og rejste væk fra Mekka, fordi han vidste, at Yazid kan finde på hvad som helst. Og han ville ikke have, at det skulle være disrespekt foran Guds hus, at hans blod skulle spildes foran Guds hus. Så derfor rejste han mod Kufa, der har sendt ham 30.000 eller flere brev om, at de gerne vil støtte ham. Hans shia. Da Imam Hussein a.s. nåede tæt på Kufa, så var der sket det i mellemtiden, at Yazid havde sendt en hær til Kufa, og påvirket de her folk, enten ved at true dem, eller give dem penge, så de ikke længere ville støtte Imam Hussein a.s. Og det, som vi fortalte den anden aften, at de var midt imellem. De elskede Imam Hussein, men de sagde, må Gud, inshallah, finde ud af det mellem Imam Hussein og Yazid, vi vil ikke blande os. Og det her med at stå udenfor, det er en rigtig dårlig egenskab. Det her det er måske et meget tydeligt eksempel, Imam Hussein a.s. over for Yazid. Men selv når det er dagligdags ting, hvis du ved, at den ene har ret, og den anden har uret, hvorfor prøver du så at gå udenom? Nogle mennesker har den her egenskab, at de prøver at undgå alle mulige problemer. Det er fint at undgå problemer, men hvis det er på bekostning af det, der er rigtigt, og gør det, der er forkert, fortsætter, så er man selv medskyldig. Det, at jeg ikke siger noget til uret, gør, at jeg selv laver uret. Og det talte vi om den anden aften, hvordan en person, som der ser en gruppe af folk, der laver en synd, og ikke siger noget, selv får to synder. Hvorfor? De får synden, som de udfører, selvom at personen ikke har udført det. Og de får synden for at tige stille over for, at de har set den her synd, og ikke gjort noget ved det. Og det er det, som der skete med Kufas folk. Da de så kom der, så skete det, at Imam Hussein a.s. blev omringet af den her, og der skete de ting, som vi nævner de her forskellige aftener. Men for at give det den tilstand, som
profetens nation var i på det her tidspunkt. Hvor langt ud det var kommet, at folk kunne acceptere, at Imam Hussein alaihi salam blev dræbt, og endda var glade for det. De selv samme personer, som der har bedt Imam Hussein alaihi salam om at komme, de sloges om at få hans skjorte. Og når jeg siger, at de sloges om at få hans skjorte, så skal I ikke tro, at det er en skjorte ligesom den her skjorte. Imam Hussein alaihi salam, da han blev shahid, så var der ikke særlig meget hans skjorte tilbage. Jeg vil ikke nævne for meget af de her ting, men for de her, som der kender til historien, der var ikke særlig meget Imam Hussein alaihi salam skjorte tilbage. Med alle de slag fra svære spyd, som de havde kastet imod ham, pile osv., så var der ikke særlig meget Imam Hussein alaihi salams blodige skjorte tilbage, og alligevel så sloges folk om at få det her. Til det stadie var folk nået. Det tredje punkt, som vores lærte nævner i forhold til den her varme harara, er, at det giver nur, det giver lys. Og det gør sådan så, at en person undgår synder. Der er en af vores lærte, han siger på et tidspunkt, der var en ung person, der kom til ham og sagde, at han laver forskellige synder, men han vil virkelig ikke lave synder. Helt oprigtigt, inden i hans hjerte, så vil han ikke lave synder, men han kommer til at lave forskellige synder, og han vil virkelig ikke gøre det. Hvad skal jeg gøre? Den her lærer sagde til ham. Når du kommer i en situation, hvor du skal til at lave en synd, så still dig mod qibla. Og til den grad, det er muligt, så have wudu. Sæt din hånd på dit hjerte, og så sig tre gange, sallallahu alaika ya Abu Abdullah. Sallallahu alaika ya Abu Abdullah. Sallallahu alaika ya Abu Abdullah. Hvis du gør det her, så lover jeg dig, at du ikke kan lave en synd. Gør det, og så se, om du kan lave en synd. Det her sagde han til lærten, eller den her samtale foregik lige i starten af Muharram. Inden den 9. nat, eller den 9. nat, så kom personen grædende til den her lært. Og så spurgte lærten, hvad er det, der er galt? Så siger han, i går aftes, så var der en situation, hvor jeg net kunne have udført en synd. Lidt. Men jeg gjorde det, du sagde, og det gjorde sådan, så jeg ikke udførte den her synd. Og så sagde den her lærte, hvorfor græder du så? Hvad er problemet? Så sagde han, jeg ved det ikke. Og den her lærte svarede ham, jeg ved godt, hvorfor du siger sådan her. Fordi Imam Hussein a.s. siger, an qatilul abara. Den her forbindelse mellem Imam Hussein a.s. martyrdom og de her tro. Så når en troende person hører Imam Hussein a.s. hører om Karbala, så er det nu helt normalt og helt naturligt, at deres hjerte bliver ked af det. Der kommer tårer. En af vores største lærere har nævnt, at alt hvad vi har i islam, alt hvad vi overhovedet har, er fra Muharram og Safar, de to arabiske måneder. Den ene er Muharram, som vi er i nu, og den næste er Safar, som der kommer efterfølgende, hvor Arba'in er. Alt hvad vi har fra de her to måneder. Og hvis vi virkelig kigger på det, for eksempel her i moskeen, hvor mange folk, der kommer til de her forskellige programmer, og selv det her, mange gange så er der nogle brødre, der fortæller mig, at prøv at se andre religioner. De laver rigtig mange aktiviteter. Sunnier, de laver rigtig mange aktiviteter. Hvorfor gør vi ikke noget? Helt ærligt, mellem os og Allah subhanahu wa ta'ala. Hvor mange er det, der har så mange programmer i løbet af året, som shia-muslimerne har? Profetens fødsel? Sendes salawat over Muhammad og Ali Muhammad. Profetens fødsel, årsagen for profetens død. Imam Ali alaihissalams fødsel, hans shahada. Imam Hassan alaihissalams fødsel, hans shahada. Imam Hussein alaihissalams fødsel, hans shahada. En dag? Nej, 12 dage. Imam Sajjad alaihissalams fødsel, shahada. Imam Baqir alaihissalams fødsel, shahada. Prøv at gange alt det her op og se, hvor mange højtider vi har i løbet af året. Udover det, så har vi de forskellige eid og alle de her andre ting, som vi også har. Så helt automatisk, per automatik, så har vi utrolig mange ting som shia-muslimer. Ting, der holder os sammen, ting, der giver os muligheden for i hukum Ahlul Bayt alayhi wa sallam, og særligt Muharram, og særligt de 10 første dage, og særligt den 10. dag, eller natten til den 10. dag, Ashura, og på den 10. dag. Og det her, det er noget særligt, som Gud har givet os af tawfiq,
sådan som man har muligheden for at kende den rigtige vej, sådan som man har muligheden for folk, der hele året slet ikke kommer til moskeen. Folk, der ikke engang har set, hvordan moskeen ser ud. Den her, det er måske, fordi den er ny, men andre steder, hvor de kender moskeen, de burde vide, hvordan den ser ud. Men de har aldrig nogensinde været derinde, undtagen Yomul Ashura, på Ashura-dagen. Den 10. Muharram. Hvilken trækkraft er det, Imam Hussein a.s. har, for at rense folks hjerte? Men det, som vores opgave er ikke kun at komme her og tænke, alhamdulillah, jeg har gjort det en gang om året, nu har jeg lavet min pligt. Vores pligt er at fortsætte det her. Der var på et tidspunkt en person ved navn Rasule Turk i Iran. Og det her, det er ikke engang så mange år siden. Hans grav kan stadigvæk finde i Rum. En person, som der var kendt for at sælge alkohol og drikke alkohol, og han var en person, som der var langt væk fra religion, undtagen når det var Muharram. Når det var Muharram, så stoppede han alt, der havde noget med alkohol at gøre. Og han kom til de forskellige majalis, Imam Hussein. Men fordi han var kendt som en person, der havde noget med alkohol at gøre, så var folk, der var i de forskellige Husseinier og Masajid, sure på ham, og de ville gerne have, at han ikke skulle komme. Og på et tidspunkt, så var der nogen, der blev så sure på ham, at han blev smidt ud. Efterfølgende drømte den her person, der smed ham ud, at Imam Hussein a.s. sagde til ham, at han skulle gå over og hente ham tilbage til Majlis. Den her person gik over for at hente ham tilbage, og den her person, Rasul Turk, han havde fået så knust et hjerte, at han sagde, nej, jeg gider ikke at komme tilbage, kun på den og den betingelse, som der var relativt svært, men alligevel gjorde det, fordi de havde set Imam Hussein a.s. i deres drøm, og de vidste, at de blev nødt til at gøre det her. Og den her person, Rasul Turk, fra det øjeblik, så ændrede han sit liv. Fordi han hørte om den her drøm. Fordi efter det her var sket, efter de havde fået ham tilbage, og efter de havde opfyldt hans ønske, så spurgte han, hvorfor var det, I holdt så meget fast i mig? Det er jer, der gerne ville smide mig ud. I havde endda smidt mig ud. Hvorfor holdt I så meget fast i mig? Uanset hvilke krav jeg kom med, så sagde I, fint nok, vi skal nok gøre det. Så fortalte de om den drøm, som de havde set. Og han hørte, at Imam Hussein a.s. havde sendt dem over for at hente ham. Og det her, det gjorde, at han knudte sit hjerte en gang og for alle. Nogle gange så sker der en særlig tawfiq. Der kommer en særlig tawfiq for, at en person på et splitsekund kan ændre sit liv fremover. Og det er det, der skete for den her person. Og fra det her tidspunkt, indtil han døde, så holdt han fast. Det er ikke særlig meget værd, at vi kommer, har en god følelse, får tilgivet nogle synder, inshallah, og så går vi ud, og så fortsætter vi det liv, som vi havde før. Og hvis I kan huske, hvad det var, vi talte om i går, på et tidspunkt bliver man nødt til at vælge. Og hvis man ikke har sagt nej til synderne, så bliver man nødt til at sige nej til den rigtige vej. Og på det tidspunkt, så kan man ikke gøre noget ved det. Lær det. Lær det, da i sidste øjeblik gik ud af religionen. Og det her det er heller ikke for særlig lang tid siden. En af de kendte lærte siger, at der var en af hans gamle venner, som de var klassekammerater, kan man kalde det. Da de var unge, studerede islamiske studier. Den her person blev en marja, den anden person blev ikke en marja. Og den her person, der ikke blev en marja, havde hele tiden et eller andet i sit hjerte, om hvorfor han ikke var blevet marja. Og da han skulle til at dø, så sagde de til ham, sig shahada, sig de her forskellige ting. Han kunne ikke. Og han døde uden at sige det. Hvorfor? Fordi han var misundelig. Han har levet hele sit liv, taqwa, ikke lavet synder, alle de ting, præcis ligesom den anden person havde gjort. Forskellen var bare, at han ikke var blevet marja, han var blevet misundelig. Så hvordan en akhlaq-egenskab, en dårlig akhlaq, kan gøre, at en person forlader den her verden uden at sige shahada. Ikke en tilfældig person, en lært, en mujtahid, forlader den her verden uden at sige shahada på grund af misundelse. Så vi skal ikke tro, at det er nemt. Vi skal slet ikke tro, det er nemt. Og det er derfor, at det er en trone, og der har vi masservis af beretninger. En trone er altså mellem håb og frygt. Håb for, at Gud tilgiver alt. Den værste person i hele verden bliver tilgivet, inshallah. Og frygt for, at Gud straffer en for de mindste fejl, man har lavet. De ting, man ikke engang kan huske, man gjorde, da man var lille, for eksempel. Eller ting, man tænkte, det her det er ikke noget særligt. Eller man ikke engang selv var opmærksom på måske. Selv de ting skal man være bange for, at Gud kommer og straffer en for på dommedagen. Mellem de her to stadier. Hvis en person opnår det her, så er det den måde, at de kan komme tættere på Allah subhanahu wa ta'ala, uden at falde til den ene side, eller uden at falde til den anden side.